I dag afholdes Fredericia Foreningsdag på Rådhuspladsen i byen, der er kendt for sine volde. Her kan borgerne møde foreningerne og se noget opvisning fra de forskellige fritidsaktiviteter. Man kan blandt andet høre om at køre på BMX, danse mavedans, og derudover er der musikalsk underholdning. Der var mange mennesker i byen, som havde fundet vej til Rådhuspladsen, hvor aktiviteterne var i fuld gang. Og her var der både noget for børn og voksne. Kampsporten jiu-jitsu kunne publikum se en opvisning i, hvor den yngre målgruppe nok havde gang i tankerne, om det var noget at prøve. Hvis man var til de tohjulede, så kunne det være, at BMX måske skulle dyrkes lidt mere i fremtiden. Her var der mulighed for at prøve sporten lidt af. Dans var også godt repræsenteret, og vi fik en snak om linedance. Linedance, det har vi sådan en lille social klub ude i noget, der hedder Pjæsted, hvor vi samles om tirsdagen. Og vi har instruktøren Margaret, som kommer og underviser. Hun kører faktisk over for Fyn af hver uge. Og med hendes tålmodighed og hjælper også dansere igennem de her danse. Det er jo sådan western-stilen med cowboy-støvler og hat, og vi har hyggelig samvær, og vi har kaffeaftener sammen. Og så kan man tælle til fire, så kan man faktisk danse line dance. Så hygger vi os sammen og er ude og optræde ligesom i dag, og tager til træf rundt omkring i landet, og har vores egne klubarrangementer, hvor vi også sådan ligger meget vægt på det sociale sammen. Der er en god interesse for at bevæge fyrene til musikken og være med på dansegulvet i foreningen. Lige i øjeblikket er vi en 30 stykker, og det er blandet fra 23 år til over 80. Og mænd og damer, så det er alt muligt. Rigtig dejligt og hyggeligt. Som regel er det kvinderne, som interesserer sig for at danse, men der er faktisk også en del mænd blandt linedanserne. I øjeblikket er det, ja, men vi har faktisk mange mænd også. Ja. Det er en dans, som oprindeligt stammer fra Amerika, og i de senere år har den fundet vej til Danmark, hvor flere og flere er kommet med ud på de bonede gulve og danser line dance. Det tror jeg da på. Altså, vi hører jo også, at der starter flere klubber rundt omkring, så flere har muligheder for det. Men man skal da nok nogle år tilbage, hvor det sådan rigtig havde trend, og så har det været ned ad bakke, og jeg tror, det er på vej op igen. Også fordi man forstår at forny sig lidt til og tilpasser noget af det moderne musik, som også er på markedet. Alle kan lære line dance, for det kræver ikke det helt store. Skal det kunne tælle til fire, så går det fint. Og en flaske vand. Flaske vand, og ude hos os, så skal man så danse i bløde sko, fordi vi ikke må have støvler på, når vi øver os. Men man kan bare komme hver tirsdag kl. 18, så kan man lære trinene i Pjæsted. Skole. Ja. Publikum fulgte interesseret med i dansen på Rådhuspladsen, og måske de får lyst til at være med en dag i foreningen. Det bliver jo også en fire opvisningsdanse, som vi har øvet på sammen med vores instruktør, så hun hjælper os jo igennem, så det er jo fire rigtig gode udvalgte danse. Fra en fritidsforening, hvor det gælder om at flytte fødderne, var der også foreninger med sport. Blandt andet fodbold, der især optog drengenes tid. Gymnastikstanden fik besøg af de mindste, mens en tur på sadlen tiltrak det mere voksne publikum. Der var musikalsk underholdning fra en herre, der havde spillet mange gange, og så var der dem, der først skulle lære at spille. Det foregik hos 6. Juligarden, der tilbød gæsterne at få instrumenterne til at give lyd fra sig. Det var dog ikke helt så let, som det er, når garden spiller musik. Men øvelse gør mester, lyder et gammelt ordsprog, og invitationen til at blive medlem var der også fremme på bordet. Førhen i tiden kunne man møde de lidt genkendelige røde postbud, og der findes faktisk et postorkester. Vi har et harmoniorkester her i Fredericia. Det blev faktisk startet helt tilbage i 53. Og vi er cirka 50 musikere, som har både blæseinstrumenter, det hele, både træinstrumenter, klarinetter og saxofoner, og tuba og eufonier og tromboner og trompeter. Og vi er altid meget glade for nye medlemmer, så vi er endelig velkommen. Så vi har det hyggeligt, og vi gør rigtig meget for at tage imod nye medlemmer.
Så mød endelig op på Alléskolen om mandagen, eller skriv til os. Ja. Medlemmerne er af og til ude at spille musik i gaden til diverse arrangementer. I dag har vi lige spillet på Fredericia Rådhus. Vi har en julekoncert den 8. december på Fredericia Gymnasium kl. 3. Der har vi den næste. Så spiller vi nede på krydstogts modtagelse den 30. september. Har vi også en, og det har vi lavet hele sommeren. Der har vi 5. og 6. juli spiller vi til. Så det er mange forskellige arrangementer, vi spiller til. En ting er at blæse ind i et instrument, men kan man nu også lære at spille på dem, så det lyder nogenlunde fornuftigt? Det kan man. Det kan man, og der er en aftale med en kreativ aftenskole, som vi har herovre, hvor man kan også få undervisning, hvor man faktisk får refunderet, så man betaler kontingentet, og så kan man få undervisning via en kreativ aftenskole også. Så det er ikke nogen hindring, at man ikke kan spille endnu. Vi vil starte med at danse en slørdans, som er en koreografi, vi har lært her i forårssæsonen på begynderholdet. Så det er et eksempel på, hvad man kan lære, når man går til mavedans. Endnu en gang retter vi blikket mod de bonede gulve, hvor der her blev lavet opvisning i mavedans. Der var et rig mulighed for at blive lidt klogere på de foreninger, der er her i byen. Fredericia Foreningsdag er blevet afholdt denne lørdag formiddag fra kl. 10 til 14 og lakker efterhånden mod enden. Der har været mulighed for at se lidt dansopvisning, lytte til lidt musik og ellers få lidt mere info om de her foreninger, der er her i byen.